Andrew, ved du, hvad det er, der sker palmesøndag? Det er noget med Jesus og gutterne. De kommer ridende ind i Jerusalem. Der er god stemning omkring dem. Folk, måske... Jeg er ikke sikker. Jeg kan høre, at der er nogle ting, der er på plads. Men jeg tror også godt, du ligesom lige kan få det frisket lidt op. Og det var Jojo. Hvad nu? Mo! Ja tak. Ja tak. Jeg bliver utryg. Nu er det palmesøndag. Jesus han er nice. Jesus han er nice. Jesus han er nice. Rider ind i Jerusalem. Jesus han er wild. Jesus han er wild. Jesus han er wild. To sekunder. Holy shit. Du må ikke stoppe mig, min flow. Det her ved jeg ikke noget om, Jojo. Hvad laver du? Din kæmpe psykopat. Jeg skal bare lige være sikker på, at det, der foregår nu, er, at du har lavet en palmesøndag-rap. Ja. Okay. Du stopper mig midt i den. Nej. Jeg stopper dig ikke. Giv til mig, Jojo. Og ja, tak. Jeg er en god pige med et godt flow. Hør min tekst nu. Ikke noget Joey Mo. Guds søn, han har fede planer. Laver vand til vin. Svær end du aner. Jesus kom ridende på æsel til Jerusalem med en rimelig vild længsel. Jesus er Messias, og det betyder salvet. Det bliver han palmesøndag, når han rider ind til ballet. Store palmeblade, der var ikke nogen flade. Kun mega glade dage med lidt salve op og lade. Så prøv ikke komme her og sige ting til mig med alt dit shit. For jeg kan mit shit. Når mit vers slut, ved du godt, jeg er best. Andrew, lytter du lige nu? Hey, rolig. Der kommer omkvæd igen. Her på palmesøndag med os to, min ven. Det er palmesøndag. Jesus, han er nice. Jesus, han er nice. Jesus, han er nice. Rider ind i Jerusalem. Jesus, han er wild. Jesus, han er wild. Jesus, han er wild. Og disciplerne, de følger ham. Jesus, han er Christ. Jesus, han er Christ. Jesus, han er Christ. Rapper lidt om palmesøndag, mens jeg drikker Amarone. Slå fødderne ned. At du sluk min mikrofon. Okay. Shit. Det er fedt at være vild med Jesus. Er du sindssyg?